Der er fra alle sider stor interesse for lokal avlet protein. En af de muligheder, vi har i Danmark for at avle en proteinafgrøde, er hestebønner. Kom til DLG Innovation, se forskellige sorter, mange sorter, plus møde vores planteforædler. Efterafgrøder og mellemafgrøder bliver en stor og vigtig afgrøde i dansk landbrug i fremtiden. Kom og se de nyeste ting, de nyeste sorter, de nyeste blandinger, som DLG kan tilbyde til ny sæson. Som I kan se her, er vores majs ikke etableret endnu, som i andre steder i resten af landet. Det er da den 26. i 5. Og vi håber på her, at vejret det vil arte sig, så vi kan få etableret en hel del forskellige sorter, plus påføre dem nogle biostimulanter, så vi får en hurtigere og bedre fremspiring. For vores innovation, der har vi også noget for økologer. Det, der kendetegner en god økologisk sort, det er, at den er sund, og den yder god konkurrence til ukrudtet. Vi glæder os til at vise jer nogle forsøg, nogle parceller med vorbyg og vorhvede, med hestebønner, havre og vinterhvede. Vi glæder os til at se dig til DLG Innovation den 15. og 16. juni.